Velkommen til Kliplev Biogas. Vi har normal åbningstid fra 7 til 4, og uden for vores normale åbningstid, der har vi en vagttelefon, du kan tilgå alle 24 timer i døgnet, hvor vi altid vil være til rådighed. Der er rygning forbudt på anlægget, og for at højne sikkerheden har vi valgt, at vi går i refleksvest uden på anlægget. Når I kommer på anlægget, så kører I lastbilen hen på en af de brovægte, som er her. Og via en app, der vejer jeg ind, og appen fortæller så, hvilken port I skal køre i og levere de enkelte biomasser. Men har I til gengæld ikke appen, så er I velkommen til at komme ind i administrationen, og vi kan hjælpe jer og få jer rigtig vej ind og guide jer derhen, hvor I skal ind for at levere de biomasser, som I har med. Flydende biomasser her på anlægget er fra port 9 til 12, og appen vil fortælle dig, hvor du skal køre hen og levere. Inden i de enkelte porte, når du har afleveret biomassen, fortæller appen dig også, hvilken biomasse du skal med retur. Men har I ikke en app, kører I enten tom ud retur, og ellers så fortæller vi jer, hvad I skal have med til de enkelte leverandører. Og derinde er der også mulighed for at rengøre lastbilen af hygiejnemæssige årsager. I kører ud på vægten igen og vejer jer ud. Når I kommer med faste biomasser her på anlægget, der er det fra port 1 til 5, og der vil appen fortælle jer, hvilken port I skal vælge. Når I kommer hen til porten, skal I bakke ind, og når I kommer ind, så er der ydermere en grøn port, som I åbner for at komme af med de biomasser. Når den grønne port den åbner, fortæller den kranen, at I er i gang med at læse af, og når I er færdige og har rengjort lastbilen og kører lidt frem og lukker den grønne port, og den fortæller så til kranen, at I er færdige med at læse biomasse af, og at kranen kan påbegynde indlæmpningen. Efter det, så kører I ud og tomvejer ud og kører ud af anlægget. Tak for besøget, og tak fordi at I er med til at levere biomasse på en sikker og effektiv måde.